Så du det? Det var de 4. Det er det egentlig meget, for der er mange sådan, man må sådan, ja, man kan læse det. Du ved godt, jeg fjerner lysbrød. Du ved godt. Du ved, at jeg fjerner lysbrød. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør det på Mac. Hvorfor fanden? Så du det? Der var 4, der kom ud på den 16. Så står der er der en anden? Så vil vi bare sidde hernede i bilen. Hvad er det sjovt? Jeg synes faktisk, vi gjorde det godt. Jeg er sikker på, at når de kommer hjem nu, så sidder de alle sammen og tænker, det der med tog kommer, det var sgu meget sjovt. Tror du ikke? Hvad fanden er det noget? Og det går den der, så er der nogen af jer, der ved, hvorfor der er en ballon? Nej, det er bare for at sætte pænt. Så er det meget godt, så. Fanden. Hej Kasper. Hvad er det? Hvad laver du? Jeg sidder og filmer lidt for mig selv. Ej, det ser mega nice ud. Ja. Jeg har lige stået og sat det hele op helt alene. Skal vi sige, det er en god video, det her? Den er da god, den kan vi godt sende til dem, hvis det er vildt.